til Audrey Castagneda. Freaking varmt, mand. Sveder ikke af helvedes det allerede. Ej, og jeg er endda lige kommet hjem fra Tyrkiet. Ej, der har man jo bare lyst til at sidde med spredte ben i en hel af det. Og gid jeg var rig, så skulle jeg da aldrig på afbudsrejse en gang til i hele mit liv. Det lyder ellers som en meget god idé, når man sidder derhjemme foran computeren og kan komme for 995 kroner til Tyrkiet i en uge, ikke? Det lyder pissefedt. Der er jo palmer på lortet helt, altså. Så det købte jeg da. Og så skulle jeg da til Kastrup Lufthavn. Og så virkede ideen måske knap så. Fordi jeg skulle flyve med et flyselskab. Og nu prøver jeg ikke at fornærme nogen, men nu prøver jeg at udtale, hvad det hedder. Og det hedder... ja. Og det første, jeg tænker, det er, at hvis man ikke engang kan udtale det, så er det sådan en type fly, der falder ned på et tidspunkt. Er det ikke rigtigt? Det er allerede her, tænker, at det her det er ikke en skide god idé. Og det næste, jeg så tænker, det er, jeg ved ikke, om det er mig og alderen, men jeg har begyndt at lægge mærke til alle de andre, der skal med samme fly som mig. Kigger I også efter? Især når man går den der gåsegang på vej ind i flyet, ikke? Og det er på sådan en chartertur, man bare opdager, det her fly, det er jo fyldt med folk, der ikke en kæft, der vil savne, hvis vi drætter ned. Der bor simpelthen for mange af alle de forkerte mennesker i det her land. Det kan jeg da godt. Gud ved bare ikke, jeg er med ombord. Så kommer jeg ombord på et bord, der hed Oh Nowhere. Kæft, der var varmt. Der var dobbelt så varmt, som der er herinde. Og jeg sad ved siden af et ældre pensionistpar. De troede, vi var i landet, så de sad i badetøj. Og jeg skulle sidde inderst. Sæderne var så brede her til min røv. Jo tak, lige på forfængeligheden. Tak skal du have. Ja. Så må jeg tage den på højre balle hele vejen ned til Amsterdam. Tog jeg den på venstre balle resten af vejen. Kiggede den gamle mand ind i øret. Og jeg føler jo lidt, jeg er en kosmopolit. Jeg føler jo sådan jeg er sådan en moderne kvinde, som rejser meget. Jeg hører aldrig efter de der sikkerhedsforanstaltninger. Gør I det? Hører I efter? Jeg ved godt, hvordan man spænder et sikkerhedsbælte. Men jeg kan love jer for, at I hører efter, mand. Der er ingen af de der stewardesser, der taler engelsk. Og du pludselig hører sådan en vred kvinde i stemmen, der bare siger, hvad fanden er det? Og noget, jeg lige har tænkt, hvordan spænder man sikkerhedsbælte, siger du? Og for første gang i mit liv, der tjekkede jeg, om der var en redningsvest under min sæde. Jeg tjekker aldrig. Det gør I heller ikke, gør I? Nej. Er det ikke underligt? Det er lige der, vi tager den på chancen. Kan vide, om den er der, når vi rammer vandet. Det er lidt spændende. Men jeg kan love jer for, at I tjekker. Problemet var bare, at sæderne var så smalle her, så jeg kunne ikke bukke mig. Jeg var nødt til at glide ned af mig selv. Og da egentlig kommer ned, så ligner en, der var ved at give mig selv et blæs. Det er selvfølgelig meget rart at vide, at jeg stadigvæk kunne nu, når jeg skulle på ferie, men altså... Og jeg får stukket hånden ind under min kjole og mærket efter. Og min redningsvest, den er der, så kan jeg kraften ikke komme op igen. Fordi jeg har det her onker-bunker-garn, som sætter sig fast i bordet foran. Og så går jeg jo selvfølgelig i panik, og jeg begynder at sidde og rykke. Og jeg kan godt mærke, den gamle mand, han kigger på mig og siger, gør det en lille smule hurtigere. Også fordi på det her tidspunkt kan jeg ikke få luft, jeg har fået en dælleklemme. Og jeg kan kraftigt komme og så får jeg den der, prøv lige at slappe af, Audrey, fordi jeg går lidt i panik, ikke? Jeg siger, prøv lige at slappe af, Audrey, prøv lige at åbne lynlåsen på din kjole i ryggen. Og så stille og roligt træk vejret og minkalere dig ud af det her. Og jeg sidder og hiver og slider i lynlåsen, og jeg sidder og hiver og slider i mit hår. Og der sker ikke en skid. Og på et tidspunkt så opdager jeg, at det ikke er min lynlås, det er den gamle mands bukser. Jeg sidder... Og jeg når at gå i panik og tænkte, det kan jeg jo ikke have siddende på mig, så gjorde jeg ham færdig. Tak skal I have. Fortsæt god aften.